fælde nu. Men hvad? Jeg vil... Hvad vil du? Ja, altså, det er bare det, jeg vil sige. Gråsbogen redde en gang i livet, altså. Kan du ikke bare tage en af de andre? Jeg skånede også dit liv engang. Kan du huske det? Og hvorfor gjorde jeg det? Fordi du lovede at være mit forlængede øje. Godt, min ven. Så kan du også godt forstå, at når ham der Oliver ophidser fuglene imod mig, som er født til at være skovens hersker, så må han dø. Jeg vil ikke være med længere. Jeg hørte ikke rigtigt, hvad du sagde. Ikke noget. Godt. Så er vi enige.